Du ved godt, hvad der sker med folk deroppe fra. Jeg er fuldstændig ligeglad. Du lever livet farligt nu. Hvad du gør? Hvad i al helvede er det, der foregår? Det her, det er prisen, du betaler for ikke at tage dig sammen. Det var en fest. Du skal nok lade være med at smide dig på bålet, ikke? Hvad var det, jeg sagde? Ord er ingen handling. Fuck. Du er så fucking svag, mand. Det så jeg, mand. Man siger ikke nej, Lars. Det er mit liv, det her, ikke? Kan du ikke fatte det? Det er min familie, og det er mine venner. Han var ikke nødvendigvis en bøsserøv. Gud smadrer nogle perler, men pas på de store stykke tilsætningsstoffer imens. Det går godt, var Lars? Hvor skal vi hen? Det er jo en overraskelse. Hej og velkommen her på Østergastværk. Vi er taget på Østergastværk, fordi vi skal snakke med en skuespiller. Han er kendt for et hav af filmroller. Han har været med i 25 film, og måske mere også. Men alle de film skal vi ikke nævne i dag. Jeg nævner kun et par stykker af dem. Mørke, Ribrandt og ikke mindst Adams æbler. Men den film, vi skal snakke om, der spiller han bandeleder, og den hedder Broderskab. Og nu vil jeg gerne byde ham velkommen, og han hedder Nicolai Brun. Han er født, der er han jo på et andet tidspunkt, i 1972, og det er gået rigtig stærkt for ham i hans karriere. Og velkommen til dig. Tak for det, tak. Hvorfor er den her film så vigtig? Jamen altså, jeg synes først og fremmest, det er en rigtig god kærlighedshistorie. Det var i hvert fald derfor, jeg sådan tændte på den, da jeg læste manuskriptet. Og det handler sådan om umulig kærlighed. Ja. Og det tror jeg nok, det er sådan primære vigtige ved den film. Nu er det jo en ny instruktør, Ja. og navnet vil jeg helst ikke rode mig ud i, fordi det er ikke helt almindeligt. Nej, Niccolò Donato. Ja. Han er jo ny på markedet. Ja. Ikke, han har godt nok lavet film før, men det er jo kortfilm. Ja. Var der nogle specielle krav fra ham, fordi det var netop hans første spillefilm? Nej, altså det er ikke andet end, at det var jo nyt for ham. Nu har jeg har haft forholdsvis mange debutante instruktører, sådan at de der 25 film der, ja. Så han er ikke min første. Okay. Altså, vi havde et rigtig godt manuskript. Det var ligesom det, vi startede med, ikke? Ja. Og så tog vi den derfra. Ja. Din rolle i filmen er, du er bandeleder. Ja. Og den bande, eller gruppe, du leder af, det er jo absolut ikke en sanggruppe eller en musikgruppe. Nej. Kan du fortælle lidt om din rolle? Ja, de er jo nazister. Ja. Og nynazister. Og som sådan, så er de jo sådan en politisk gruppe, tror jeg nok, sådan vil de gerne helst se sig selv. Jeg er jo nok, i forhold til den kærlighedshistorie, der er mellem de to karakterer, der hedder Jimmy og Lars, er jeg sådan den store modstand. Ja. Det er mig, de ligesom er bange for, der skal opdage det og sådan noget. Der er på et tidspunkt i filmen, hvor du sidder ude ved en strand, Ja. og snakker til Lars, Ja. som spilles af Sture Lindhardt. Ja. Og så siger du, det synes jeg er ret sjovt. Ganske naturligt. Det går jo godt, Lars. Ja. Hvordan, hvis du kunne prøve at fortælle lidt om det? Jamen altså, karakteren havde jo sådan, han er jo sådan lidt, hvad kan man sige, en slags faderfigur for de der drenge der, og selvom han ikke er den rareste fyr i verden, så smisker han nok også lidt for Lars, tror jeg. Tror du, at de var noget, hvis du ikke var der? Nej, altså man kan jo sige, han er jo nok sådan et samlingspunkt for dem, ikke? Det er svært at sige, ikke? Det er svært at sige, synes jeg. Nu handler den jo om to meget forskellige emner, nemlig nazister og homoseksuelle. Ja. Og der er også noget med, at hvis man ikke vil være medlem af gruppen, hvad sker der så? Fordi der er ikke noget, der hedder nej tak.
Der er ikke noget, der hedder nej tak. Ja, hvad sker der? Altså, jeg vil tro, at man bliver nok udsat for chikane og eventuelt også vold og sådan noget, ikke? Meget vold. Ja, meget vold, ja. Ja, måske nok. Og det er ikke bare en ørefin. Nej, de kan godt sikkert, man får så sikkert nogle bank eller sådan noget. Det er nok sikkert. Ja. Hvordan forbereder du dig til den her rolle, som du har i den her film som bandeleder? Jamen altså, jeg starter jo med at ligesom at skulle kunne se noget af manuskriptet, kan man sige, ikke? Når man læser det, og så snakker jeg meget med instruktøren og sådan noget. Han havde en masse research-arbejde. Og så kan man sige, så denne her rolle var lidt speciel på den måde i forhold til i hvert fald mange andre roller, at den ikke rigtig har nogen udvikling. Han er ligesom den samme, fra man møder ham til filmen slutter. Og det er altid svært. Så for mig handlede det meget om at hvad kan man sige, prøve at planlægge den sådan, at den ikke var ens i alle scenerne. Ja. Nogle gange var han vred, og nogle gange var han måske ovenikøbet i godt humør, og sådan, du ved, prøve at planlægge det sådan. Hvor skal vi hen? Det er jo en overraskelse. Altså, nynazisterne findes i Danmark. De holder, altså der, hvor vi optog den, der i Svendborg, der har de en stor gruppe, og i Greve har de en stor gruppe. Ja. Skulle du sætte dig ind i de der miljø først, før du sagde ja til at manuskriptet, eller sagde du bare ja, fordi der var ledigt i din kalender? Ej, altså, der var egentlig ikke så meget plads til at lave den, fordi jeg lavede faktisk en anden film, der hed Over gaden under vandet samtidig. Okay. Så det var noget med at blive kørt fra København til Fyn om aftenen, om natten, og så gå på optagelser, og så tilbage igen til København og arbejde. Så det var ikke fordi, der var tid, men altså, jeg synes, det var et rigtig, rigtig godt manuskript, og Nicolo der, som instruerede, han havde godt research-materiale, og altså, jeg var ikke sådan, jeg skulle ikke ud og besøge nogen, eller sådan, altså, det er nok bare mere en kærlighedshistorie i et miljø, kan man sige. Er det en kærlighedsfilm? Ja, det synes jeg, altså 100% en kærlighedsfilm. Tror du, at den ville have været anderledes, hvis der ikke havde været alle de der sexscener imellem de to? Og der er jo meget sex i. Ja, der er en del sex i. Altså det var, jeg synes, da jeg læste, så var jeg ret glad for den, fordi jeg synes, de var så afsindigt godt beskrevet. Altså der var sådan en voldsomhed i dem, som jeg meget godt kunne lide, som jeg synes var fascinerende og overraskende, fordi jeg har ikke nogen personlig erfaring med det samme køn, men jeg synes, at det virkede enormt præcis. Skrevet af forfatteren. I filmen ser man jo i starten, at de er lidt fjender, de to hovedpersoner, men så bliver Lars jo lun på... Ja, altså, men det er sådan tror jeg at sige, det er med kærlighed. Er det ikke det? Altså, jeg kan da huske, da jeg mødte min kone, det er godt nok så mange år siden, det er så 17 år siden, ikke? Men der kan jeg da huske, at den første aften, vi var på højskole, det var den første aften på højskole, og der synes jeg, der tænker, hvad fanden, hun synes, hun var lidt irriterende. Og sådan noget. Okay. Men der er måske nok sådan noget tit, at når man sådan, at det er også, man sådan, hvad er det? Og så er man både tiltrukket og fascineret, og så ender det, så udvikler det sig, og så bliver man måske... Lyder det som om, det er hende derhjemme, der har bukserne på? Det er min kone, der har bukserne på, ja. Okay. Vi skal til at runde af, og det gør vi med en lille sang, som du har indsunget. Som jeg har indsunget? Nå, ja, jeg har jo ikke indsunget så mange, så det må jo være Lille Due eller sådan noget. Du er jo ikke kendt som sanger. Nej, det kan man ikke sige. Den er taget bid for bid, lad mig sige det sådan. Ja, også i studie. Jeg har ikke sådan, jeg vil ønske, at jeg burde jo, men jeg synger jo aldrig, så jeg tager ikke ud og optræder med dem, så jeg kan den ikke, men jeg kan nynne den. Okay. Ja, vi kan prøve. Vi slutter af med en lille sang. Ja. Og den kommer her. Ja. Lille du, mon du elsker mig nu. Lille du, la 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 la. Så får I ikke mere. Resten må I købe på CD. Ja, det må jeg gøre. Tak. Selv tak. Selv tak. Ja, det var sjovt. Hvor skal vi hen? Det er jo en overraskelse.